Ja, hej Pedro. Hej Mads. Tak. Nå, skal vi se på det? Ja. Okay. Ja. Ja, det ser jo ikke godt ud, Pedro. Du skylder os en masse penge, og dem skal vi have tilbage en måned om. Ellers så bliver du smidt ud af din lejlighed. Jeg har ikke pengene. Jeg kan ikke betale det tilbage. Det kan vi ikke gøre noget ved. Jeg skal nok skaffe pengene. Super. Ha' det godt, Pedro. I lige måde. Hvor slemt kan det være? Der er sgu kun én udvej.